Claire, du er simpelthen nødt til at hjælpe mig. Jeg får overhovedet ikke en disse igennem her, altså. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Skal jeg lægge kort for dig, Clara? Kan du det, Claire? Jamen, det ved du da. Det vil jeg gerne have. Ved du hvad? Ja, jeg vil gerne vide lidt om min fremtid. Ja, ved du hvad? Kom nu herhen. Tager du det lige helt med ro, også? Jeg er i balance med mig selv nu, Claire. Godt. Ved du hvad? Så trækker du bare et kort her. Og så skal jeg se det for dig. Ja, tak. Hvad tror du, Claire? Hvad ser du? Der kommer til at ske store forandringer i dit liv i nær fremtid. Det gør det. Er det rigtigt? Ja, det gør det. Hvad er det, du har trukket? Det er manden med lægen. Jeg har trukket for dig. Ej, men ved du hvad, Claire? Det vidste jeg altså godt, det der. Allerede inden jeg tog hjemmefra, der var Svend i gang med at slå græs derhjemme. Ved du hvad, det duer du ikke til det der. Helt ærligt, jeg tror, jeg skal finde en anden, der er lidt bedre til det der kortlægning, end du er. Ja, det er overhovedet.